It's the kind of beat that go. Der kommer en op til dig nu bagfra. Aton. Hvad mener du? Hvad mener du? Op på taget. Vi åbner lige de her bowlers her. Så kan... Du lukker. Nej, vi åbner dem. Så når tanks de kommer, så... Kommer kampvogn lige frem. Nej. Så nu kan den ikke komme forbi. Prøv at se. Var det ikke genialt? Så når man åbner dem, så er jeg nødt til at hoppe ud for. Jeg knifede ham. Ah, det var Ulla! Jeg knifede Ulla! Slemme Ulla. Jeg blev gennemholdet. Det var nice. Bare se sådan 6 skud. Yeah! Pas på. For sat! Så kører vi. YOLO! Jeg taber min stil.